Hej alle sammen, og velkommen her til den første Ask Me-video. Jeg har fået det spørgsmål, og jeg sidder og kigger herop på min skærm, hvis det er det, I tvivl om, når jeg kigger opad. Jeg sidder og kigger på spørgsmål, og jeg vil gerne svare på nogle af dem, og faktisk gerne alle sammen. Og hvis I skriver flere end en gang, så vælger jeg kun en af kommentarerne. Bare lige så I ved det, og lige husk at trykke subscribe derop og trykke like dernede, hvis I kan lide den her video. Bare lige tænk over det, mens jeg laver den her video, og jeg skal lige huske at kigge derind i linsen i stedet for. Vi kigger lige her, og jeg fik et spørgsmål fra kartoffelgameren.dk. Ja, meget seriøst YouTube-navn, og han spørger så, hvad fik dig til at lave en YouTube-channel? Og jeg siger channel og ikke kanal, og det ved jeg ikke hvorfor. Men jeg ved ikke, og jeg tror faktisk, det startede tilbage, da Kasper han snakkede med mig om, at det var fedt at lave videoer og sådan noget. Og så siger han så, at jeg skulle prøve det for sjov og sådan noget, og så siger jeg, ej, det kunne være fedt nok. Og så siger han, ej, lad være, og så gør jeg det alligevel. Det var så svaret på nummer 1, og så spørger her Malte Minecraft om, hvad er vi uret med livet, og det er et meget godt spørgsmål. Jeg ved det egentlig ikke selv. Jeg tror ikke, jeg har det uret. Jeg har uret det vigtigste. Min største drøm er at blive YouTuber. Nej, jeg ved det ikke. Så kommer der et spørgsmål her fra Minecraft Madgi, og han spørger, er du jomfru? Og der kan jeg kun svare, nej, jeg har sgu knaldet med en tøs i 8. klasse, tror jeg det var. Ja, jeg er ret sikker. Sommerferien efter, nej, det er 9. klasse, det er starten af 9. klasse, godt nok, så fik vi lige det på plads, og jeg går 10 nu, så det vil være et år siden. Det er faktisk et år siden, det er faktisk ved at være 2 år siden, så godt nok. Og så kommer der et her, ved du hvordan man laver et Harbo Hotel, eller Harbo Retro Hotel, og det er en af de spørgsmål, hvor jeg tænker, hvad fanden har du gang i? Hvad ved du egentlig med dit liv, Benjamin, for gameplay? Undskyld, jeg ved godt, du har subscribet mig og sådan noget, men du må meget gerne unsubscribe mig, hvis det er det, du regner med at vise. For det er nok noget af det sidste, jeg vil have med at gøre, Harbo. Og jeg er ærlig lige nu, så det sagde jeg også, jeg vil være ærlig. Jeg kommer nok ikke til at have noget med Harbo at gøre. Godt nok, det fik vi på plads. Og videre til 3 kommentarer fra FLZ2K11. Og han skriver 3 forskellige kommentarer. Hvor lang er din pik? Har du en busk i røven? Har du fortalt din mor og far, at du er bøsse? Jeg svarer på den ene, og det gør jeg kun fordi at jeg tænker lidt, den for 4 timer siden, har du fortalt din mor og far, om du er bøsse, er meget relevant at svare på. En ting er, jeg er ikke bøsse, og en anden ting er, jeg vil nok heller ikke fortælle dem det, selvom jeg ikke er bøsse. Jo, jeg kan godt sige til dem, jeg ikke er, og ja. Men det er nok det eneste, jeg kan komme ind på. Det var det første Ask Me video her, og husk lige at skrive dernede, kommenter alle sammen, og husk at trykke subscribe der, hvis I gerne vil have et svar. Jeg tror, den er derovre, fordi jeg nogle gange fejler lidt. Den er en af stederne derovre. Ja, herovre. Og så like dernede. Ikke dislike. Lad være med at gøre det. Og jeg sidder og kigger herovre på mig selv, men dernede. Og ja, lige husk at... jeg sidder lige og snakker med en over Skype, men det er lige meget. Lige husk at gøre alle de ting, jeg sagde herovre, og lad være med at tænke på, at jeg så snakker med en. Det er godt nok. Det var det for den her video. Vi ses. Hej hej.